Værsgo. Hej, jeg hedder Emil. I dag skal det handle om træ og holdbarhed i udendørs miljøer. Og vi har fået lov til at komme på besøg herude i Taastrup på Teknologisk Institut, hvor vi bliver vist rundt af Jonas og Ramunas. Jeg gik faktisk selv rundt herude for snart 20 år siden og legede med træ, så jeg er rigtig glad for at kunne få lov til at komme tilbage og kigge lidt, hvordan træet har det. Så hvad er det, I tester her? Jamen her på vores testfelt, der tester vi en lang række forskellige egenskaber, der har med træ og andre biomaterialer at gøre, primært til konstruktionsbranchen, som vi ser her. Vi har nedbrud af træ, altså vi tester forskellige træbeskyttelsesprodukter i nogle forskellige former for tester. Som vi kan se heroppe bagved, der tester vi noget udvaskning af forskellige træpaneler. Det kan være udvaskning af biocider, altså det, som gør, at træet ikke rådner. Det er heller ikke så godt for miljøet, så vi vil helst ikke have, at der er for mange af de her biocider, som trænger ud af træbeskyttelsen. Vi har også at gøre med brandhæmmere. Hvis man har facader på træbygningen, vil man gerne have brandhæmmere i sit produkt, så facaden ikke brænder. Det er også vigtigt at holde øje med, om de her brandhæmmer de bliver i træet, eller om de bliver vasket ud, når det regner. Og det er blandt andet det, I kan se i de her setup herover, hvor vi altså opsamler regnvandet, som rammer de her facader. Og så kan vi lave en kemisk analyse for at se, om brandhæmmeren bliver inde i træet. For eksempel om 2 år test, vi kan brænde de resten og se, hvordan de hvordan egenskaber har ændret sig. Er det stadigvæk brandholdbart? Ja. Så kan I så se, hvor meget det så har regnet herover tid. Det er jo meget, meget vigtigt, når vi laver de her udendørs eksponeringer, at vi er klar over, hvad for noget klima det er blevet udsat for. Hvor meget har det regnet i den pågældende periode med sollys og så videre. De forskellige vejrlig, at vi holder øje med det. Er det kun her i Taastrup, I tester? Nej, vi tester også. Vi har et tropisk testfelt i Malaysia. Og hvorfor har vi det? Jo, det har vi, fordi at i troperne, der har vi et væsentligt højere temperatur. Vi har et højere fugt. Det vil sige, at vi kan accelerere nedbrydningen af træ. Så det er ligesom en måde at få et hurtigere resultat, som stemmer nogenlunde overens med resultaterne her i Danmark over lang tid. Men vi kan simpelthen speede processen op 2 til 3 gange dernede, så vi har et hurtigere resultat. Vi tryktester det nede i troperne. Lige præcis, ja. Det vi ser her, det er et såkaldt lab joint. Det er udviklet til test til konstruktionsbranchen, som benytter træ. Det går kort og godt ud af, at du har et stykke træ, som du behandler på den måde, du vil behandle. Så tester vi det ved at eksponere det udendørs. Vi kigger på overflade, vi kigger på underflade, og så har vi lavet sådan en vandfælde herinde, worst case, hvor der samler sig vand, og hvor vi så kan se, hvor effektivt produktet er, som vi tester. Den her har været eksponeret cirka 1 år, som du kan se. Den ser jo rigtig fin ud. Der er ikke noget at komme efter. Vi kan så sammenligne det her, hvor vi har nogle prøver, som har været eksponeret her i snart 25 år, og der kan du altså tydeligt se forskellen, hvad der sker undervejs. Svampe får lov at nedbryde træet, og på den måde kan vi ligesom vurdere, at det her er et fornuftigt træbeskyttelsessystem, som vi har gang i, eller er det mere kritisk. Her kan vi se, at den klarer sig væsentligt bedre, det her elm, end birketræet, som vi har stående her, som stort set er nedbrudt. Det er forsvundet. Nu er vi så taget ud på det, hvor I tester træ i jordkontakt. Og Magnus, du har fundet nogle eksempler på noget, der har holdt længe. Og normalt ser vi her bøgetræ de har været i 4 år. Så det er et referenceprodukt, så ubehandlet træ, så normalt det holder ikke længe. Det er flere arter, som holder længe, men det er vokset i måske tropiske lande, så det er, hvis vi skal bruge træart, som er vokset i Danmark, så vi
skal beskytte dem på en eller anden måde. Så vi tester forskellige produkter. Så for eksempel, man kan godt sige, at den er for eksempel nedbrydet fuldstændig, og den er stadigvæk ser rigtig godt. I flere årtier. Det er ikke årtier, men det er flere år, men det er årtier, som jeg stadigvæk holder. Ja. Så det er... Så der er forskel på, hvordan I tester i de forskellige miljøer med, hvor fugtigt det er, og hvor godt det er for svampe og jorden. Det er rigtig det er hårdt miljø. Hårdt for miljø for træ. Ja. Spændende. Tusind tak, fordi du har vist os rundt. Jeg håber, du kunne lide videoen. Den er finansieret af Carlsbergfondet. Men næste afsnit, der skal vi se nærmere på rådsvampe.